Hvad det handler om, at vi vil have mere i løn og flere hænder på arbejdsmarkedet. Og så er det, at vi vil have lige løn. At vi kvinder skal op og tjene det samme som mændene. Det er 100 år siden kvinderne officielt fik politisk indflydelse. Men ligeløn er stadig noget kvindefagene må kæmpe for. På HK-området siger statistikken 13,5% mindre i løn til kvinderne. Men nu må der gøres noget. En ny profil i fagbevægelsen er dukket op. HK Ungdom. Der er en kæmpe lønforskel, og det skal vi snakke om. Vi skal interessere os for det, og vi skal tage ansvar for vores egen hverdag og vores eget liv. HK Ungdom har sat sig for at undersøge sagen. En af de første ting, jeg blev opmærksom på i forbindelse med ligeløn for lige arbejde, det var en sag i Dansk Supermarked. Karin Bonsi er næstformand i HK. Man havde en afdeling, hvor man havde radio-tv. Det var en mand, der ledede den. Og så havde man en afdeling for sådan køkkenredskaber, og det var en kvinde, der ledede dem. Og da de begyndte at undersøge, hvordan ser lønningerne ud her, så var der jo flere tusind kroner i løn. Og virksomheden havde det sådan, jamen det er jo naturligt, fordi varerne, man sælger, de repræsenterer jo en langt større værdi. Og den sag vandt vi. Man er leder af en afdeling, så betyder det jo altså ikke noget, om det er radio-tv eller om det er køkken. Vi er på vej. Vi er på vej. Vi er på vej til... Når det gælder arbejdskamp, er dette forår historisk. For de typiske kvindefag, sygeplejerskerne, sosu-assistenter, pædagogmedhjælpere og hjemmehjælpere har takket nej til en lønforhøjelse på op til 12,8%. Det er ikke nok. Hvad siger den strejkende? Vi skal udrydde det her lønefterslæb, og det skal være nu. Jeg tror ikke, vi får flere chancer. Vi er lavt lønnet, fordi vi arbejder i kvindefag. Derfor hænger der en 81 kroneseddel her, som ligner en 100 kroneseddel. Fordi det, man tjener i mandefag, 100 kroner, tjener man 81 kroner i kvindefag. Sagde en mandlig pædagogmedhjælper ved en af dette forårs mange demonstrationer. For det er ikke kun kvinder, den ulige løn rammer. Det er blandt andet samfundets livsnerve. Det er, at der bliver født børn, der har en del af skylden for kvindernes dårlige løn. I overenskomsterne har kvinderne typisk prioriteret omsorgsdage, barsel og kortere arbejdstid end flere penge. Hvad siger eksperten? Kvinder tror altid, de får tariffen, så de tror altid, de får det alle andre får. Ikke? Og så opdager de bagefter, at der var altså nogen, der fik 10.000 mere end tariffen. Siger Karen Sjørup, der er professor på RUC og har fulgt ligelønsproblematikken i mange år. Hvis vi går tilbage der til 50'erne, hvor kvinder forventede sig at være hjemmegående husmødre, når de var gift, og så forventes de måske også at finde sig et job som hjemmehjælper eller husmorafløser, som det hed i første omgang, når børnene var blevet store, og så blev det betragtet som sådan nogle gratis kvalifikationer, som gjorde, at kvinder kunne finde ud af at være sygeplejersker og pædagoger og hjemmehjælper og meget andet, fordi det kunne man bare brede en karklud og den slags. Det var noget, der lå til kvinder. I HK Ungdom smiler man af billedet fra 50'erne af husmorafløseren med omsorgsgenet. Tiderne er skiftet. Her tager man som mand selvfølgelig del i barslen og pasning af HK-babyer. Og formanden for HK Ungdom København er selvfølgelig kvinde og hedder Katja Eggertsen. Og så er det slut med Flinkeskolen, som ellers engang var et problem for fagforeningen, fortæller Karin Bonsi. Den her Flinkeskole, jeg kan da forestille mig en enkelt kvinde eller to, der går hjem og siger til sin mor, og så gik jeg også ind og sagde til chefen, så tror jeg måske, der er nogle af de unges forældre, der er sådan, ej, det sagde du da ikke. Eller pas nu på, du ikke bliver fyret, og nu skal du også opføre dig ordentligt. Flinkeskolen, den er heldigvis på vej ud. Det, at de er opmærksom på deres værd, deres selvværd, deres selvtillid, er jo helt anderledes end kvindernes var for 30, 40, 50 år siden. Jo, der er sket noget, men lønnen er bare ikke fulgt med. Kigger man tilbage på de sidste år i statistikkerne, er der ikke sket nogen udjævning i lønforskellen. I befolkningen er der almindelig forståelse for, at kvinder og mænd skal have den samme løn for det samme arbejde, og opbakningen til dette forårs arbejdskamp har heller ikke manglet.
Karen Sjørup. Ligeløn, det er noget, enhver kan forstå. Der er ingen, der vil påstå, at det er retfærdigt, at kvinder tjener mindre for deres arbejde. Der er altså en konsensus, der har ændret sig i vores samfund, ikke? Og det tror jeg sådan set også, en regering kan forstå, fordi man vil jo ikke være ude i trit med sine vælgere. I HK Ungdom vil man gøre noget. Vi skal begynde at snakke om løn, så man kan finde ud af, om man ligger på samme niveau. Altså rent politisk kan vi kræve en ligelønskommission, som laver nogle kønsopdelte lønstatistikker, så befolkningen kan se uligheden, og de begynder at forstå det, og de begynder at kræve, at der kommer ligeløn. Så kvinderne skal meget mere slå i bordet og kræve det. Der skal ikke gå 100 år igen, før der er ligeløn. Hvis det står til HK Ungdom, så burde 100 dage være nok.